Jamen, så vil jeg have lov til at sige goddag og velkommen til denne video, der handler om garageporte. Jeg hedder Thomas og har beskæftiget med salg og service og montage af garageporte i snart 20 år. Så det er blevet til nogle stykker gennem tiden. Der er mange kunder, der ringer til os og spørger om, hvad forskellen er på en ledhejseport og en vippeport og en rulleport. Den port, vi står ved her, det er en ledhejseport, og det kendes ved, at den deler i nogle led. Det er den mest solgte port i dag, det er ledhejseporten. Det er sådan, at man kan køre helt hen med bilen foran porten og lade den køre op. Modsat en vippeport, som ligesom svinger ud. Ledhejseporten, den monteres typisk bag på væggen. Det vil sige, at har du et murværk, så måler man fra den ene væg til den anden væg. Det kan fx være 2,5 meter. Så hedder porten, at den er 2,5 meter bred. Og porten sidder så bag på væggen og fylder 10 cm begge sider. Nu kan vi prøve at køre den her ledhejseport op. Så kan man se, at den kører lige loddet op og kører sig ind under loftet. Den får selvfølgelig både med og uden automatik, men det mest brugte i dag er vel nok en automatik, så man fri for at stå i bilen. Når man snakker ledhejseporte, så har vi Hørmann har 3 forskellige isoleringsgrader. Vi har en port, vi kalder for en EPU, og den er 20 mm isoleret, og det er den port, man ser her. Det svarer cirka til 75 mm rockwool sammenlignet med sådan en KV-værdi. Så har vi en uisoleret port, et billigt alternativ. Har du ikke nogen varme i garagen, kan det godt gå. Den lyder med hus, når man banker på den. Og måske knap så god at spille fodbold op af. Men den dækker der behov, og der er lukket af og låst, kan man sige. Og så den sidste port, vi har, det er en fuldt isoleret port. Det hedder en LPU. Den er 40 mm isoleret og svarer cirka til 100 mm rockwool. Porten er lavet af galvaniseret stål, og der er 10 års garanti på. Det er ikke noget dårligt. Men her er der sådan en automatisk rulleport. I Hørmannsprog er sådan en rulleport en Rollmatic. Den fås i 7 forskellige farver, og den her er så brun ret 8028. Den er delt i nogle små lameller og ruller op omkring en rulle, og derfor navnet rulleport. Vi kan prøve at trykke på knappen herovre. Så kan I se, at porten ruller lige så langsomt op omkring en rulle. En rulleport den fås også uden automatik, fordi der er indbygget en fjeder ind, der hjælper. Og på den måde kan man spare nogle penge. Her der ser vi en vippeport. Lige den her model, den er med en lodret profilering. Det hedder et Motiv 902. Det er vores mest solgte model. Forskellen på en vippeport og en ledhejsport er, at vippeporten er en stor plade, der vipper ud. Jeg kan prøve at demonstrere det ved at åbne porten, og I kan se, at den vipper lidt ud. Vippeporten den fylder lidt mere, når den ligesom kører ud. Man kan se, at den stikker ligesom tungen ud, når den kører op. Det betyder, at man kan ikke køre lige så tæt på med bilen, som man kan med en ledhejsport her. Og ligeledes om vinteren er det nødvendigt at rydde sne foran. Det undgår du måske nok også med en ledhejsport. Så her så er det et billigt og godt alternativ til en ledhejsport her. Vippeporte de er ikke isoleret. Det er lavet i et glas metal som den her. De fås også i træ, men skal så males og vedligeholdes. Det mest solgte model vi har, det er egentlig som den her, lavet galvaniseret stål med 10 års garanti. Her der ser vi et udsnit af vores standardfarver. Og I kan også prøve at lægge mærke til, at der er forskellige overflader, som vi snakker om før. Der er nogle, der er helt glatte, nogle har en smule træstruktur, det hedder wood grain, og så findes der også et dick grain. Og den her, den er faktisk lavet i galvaniseret stål med ligner træ, og det er meget naturtro, og meget pænt, den faktisk kommer op. Som du nok kan forstå, så har vi rigtig mange muligheder med at sammensætte garageporte af forskellige typer. Så jeg synes, at du skulle tage og ringe til os, og så kommer vi ud til dig og giver dig en uforpligtende tilbud. Og det koster jo ikke noget.